så er det på tid, at vi hilser på dagens dirigent. Han har op til flere duelighedstegn fra Thisted FDF Orkester. Han trakterer en person, som vi kan lave på dribler med fodbold. Han mister et telefonum, som vil det blot skal være med orkager. Han fører en dirigentstok, som Indiana Jones kaster sin pisk. Og sidst men ikke mindst, så har han det ud så store kørekort inden for messing og brassbands. Så ser jeg rigtig godt imod messingprofessor Jesper Juhl Vindal. Thank you.
i gang. Stykket, vi hørte her til, hedder Ad Astra, og det er komponeret i 2012, og det er et af Jacob Larsens mest spillede værker, som bliver fremført det meste af verden faktisk. Det var med Stavanger Brass Band på turné i 2015. Desuden er det indspillet af Tudiga Brass Band på tværmiddelsen. Ad Astra er et bestillingsværk af Stavanger Brass Band. Stykket havde premiere den 22. april 2012 i Sankt Petri Kirke i Stavanger. Ad Astra, det er latin, og det betyder direkte oversat til den, der ikke er så kyndig inden for latin. Det betyder til stjernerne. Og i titlen ligger der så en hyldest til alle tidligere, nuværende og kommende medlemmer af Stavanger Brass Band. Under titlen Diligentia ego mihi in astra me rere. Ja, det kan godt sige, at udtalen ikke var perfekt, men det betyder, at gennem flid og dedikation vil det fortjene en plads blandt stjernerne. Så du har været Astra. Nu kan jeg se, at vi er stillet op til det næste år. Det er Colorama-svingen, og jeg vil lige kort præsentere det. Det er komponeret i 2013, og det blev udført af Imi Brass den 2. november til underhandskonkurrencen Cities, der finder sted i Stavanger. Colorama-svingen er inddelt i 7 satser. Hver sats er tilknyttet en farve og en musikalsk stilart, der skal tage lytteren med på en rejse gennem tid, kultur og sindstemninger. Det starter med en prolog, derefter kommer en tango appassionado, som er rød. Man skal fortsætte sig med rødglødende tango. Så kommer The Impala Blue 59, som er blå, og det er en rejse tilbage til USA, som beskriver cruiseren Chevrolet Impala, som har en nærmest ikonisk status i amerikansk historie, og er indbegrebet af The American Dream og frihed og den slags. Så kommer en tegn for os, som er den mørke lille farve. Det er en kvintet, og satsen ligger op til eftertænksomhed og refleksion. Fjerde sats, Sunset and African Jig, som er farverne orange og grøn. Her hører vi afrikanske rytmer, som går over i en irsk og dansende jig. Der har vi fotosynist Kim A. Jensen, så kommer der en epilog. Og til sidst, men ikke mindst, kommer der femte satsen, som hedder Back in the Groove, og det er farven pink. Finalen Back in the Groove, det er et optempo funkstykke, og den sats, den skal i tonesæt med glæde og måske fejring af selve livet, måske, jeg ved ikke hvad jeg har tænkt på præcis, når jeg skal den her sats, men det kan du selv vurdere. Men her kommer Colorama til. Thank you.
Thank you.
lave solistiske præstationer også. Jeg føler, at man skal kunne lytte af Ida, men at hun spillede sin lille solo-gær. Der kom jeg lige i tanken om, det er ikke noget forberedt, men jeg kom lige i tanken om, at dengang hun var helt spæd, altså, ja, hun blev helt nyfødt. Ja. Siden så, ja, cirka der omkring, der fik hun lov til at høre blitz hver aften, inden tradition til traditionen af Dirk Bourgeois. Det er indvoksen, eller hvad hedder det, er god opdragelse. Yes. Nå, vi skal videre. Det sidste stykke her inden pausen, det hedder Pantheon. Og Pantheon der blev bestilt af et græsmand i Norge, der hedder Stangeland Græsmand. De spiller i den norske 3. division. Ja, de givede det faktisk selv til uafførelsen til Norgesmesterskaberne i 2005. Og Jacob havde sendt nogle sketser, kan man sige, hvor jeg sagde, okay, det er lidt lakrids, selvom de er dygtige op i Norge, altså det var lige ved 3. division, da der kommer en fugle på et tidspunkt. Den kunne ligge bedre, vil jeg sige. Men det gik jo meget godt alligevel. Så Pantheon, den kræver lidt ekstra af jer lytter, kom så det lige har hørt. Fordi den bruger noget, der hedder bitonalitet. Så det vil sige, at nogle gange så er der to tonarter, der bliver spillet på samme tid. Altså man kan sige, at det hele kan ikke være mormontant, så hele vejen igen, men det dur ikke. Men det skaber nogle meget fede klange og effekter og klangfarver og sådan noget. En meget flot palet. Her nu slutningen hører vi også en lille reference til Rob Spinger, som er komponeret af Spiky, som de fleste nok kender. Stykket er inspireret af en af de ældste bygninger i verden, nemlig Pantheon, og det er også navnet, som ligger i programmet. Pantheon betyder alle guders tempel, og blev bygget omkring år 120 af kejser Hadrian. Så her kommer Pantheon som det sidste nummer inden aften.
det er en form for at der næste uge ud at være en pause på 25 minutter, og det er muligt at hente både instrumenter og CD'er og noder og kaffe og øl og vand og alt muligt, så bare gå til. Vi ses om 25 minutter.